I denne video vil vi gennemgå, hvordan man bestiller tid til pas, kørekort eller hjælp til selvbetjening i Herning Kommune. Starter med at åbne en browser, i dette tilfælde Google Chrome, og i adresselinjen skrive Herning Kommunes hjemmesides adresse, som er herning.dk. Så vil vi åbne Herning Kommunes hjemmeside op, og så vil vi gå over og trykke på borgerservice, da det er i borgerservice, vi gerne vil reservere tid til. Når vi kommer ind på borgerservices afsnit på Herning Kommunes hjemmeside, vil der være et lille knap her, hvor der står bestil tid i borgerservice. Den klikker vi på. Det vil tage os til en ny side, hvor man kan reservere tid til pas, kørekort samt hjælp til selvbetjening. I det her tilfælde vil jeg gerne bestille tid til pas, så jeg vælger og trykker på pas-knappen. Åbner der en ny side op med mulige dage, hvor jeg kan reservere tid, og man kan reservere en del tid frem i tiden. Men i dette tilfælde vil jeg gerne bestille en tid, og jeg vil gerne reservere tid onsdag den 13. maj kl. 13.30. Så jeg klikker her 13.30 for med ledig, og jeg bliver taget til en ny side, hvor der står pas, tid 13. maj 2015 kl. 13.30. Indtast dit mobiltelefonnummer og tryk på send. Du vil herefter modtage en kode, som du skal bruge til at bekræfte en reservation. Jeg indtaster mit telefonnummer i feltet under telefonnummer 31 65 13 63 og trykker send. Efter ganske få sekunder vil man modtage en bekræftelseskode på sms, og i det her tilfælde er det 7660, som er min reservationskode, og jeg skal så herefter trykke bekræft reservation. Så kommer man til en ny side, hvor der står, din reservation 13. maj 2015 kl. 13.30 er nu blevet bekræftet, og man vil få en sms med besked på, at man har reserveret tid, samt hvad man skal huske at have med, når man skal have lavet nyt pas. Du skal være opmærksom på, at du kun skal bestille en tid, selvom du skal have lavet flere pas, og din reservation er først aktiv på standarden 10 minutter før den aktuelle reservationstid. Når du kommer frem på kommunen, skal du gå ind på standarden og trykke på pas og køre spørgsmålet igennem. Når den spørger, om du har reserveret tid, trykker du ja, og du indtaster dit mobiltelefonnummer. Herefter vil der blive udskrevet en nummerlap med din reserverede tid, og du vil komme forrest i køen 2 minutter før din aktuelle reservationstid. Tak fordi du kiggede med.